Første gang jeg skulle besøge pigen Olga, skete noget, som jeg ikke er så stolt af. Hendes far og mor var kommet for at kigge, og selvfølgelig så begyndte jeg at hikke. Jamen så træls som det er, wow, heldig må man være. Mon der aldrig nogensinde det kunne ske, at man kunne få sig bare en anelse succes. Da så hikken den holdt op med at plage, skulle jeg have en kande kaffe og en kage. Men der faldt en trygge stemning over stuen, da jeg væltede kaffekoppen ud på duen. Jamen så træls som det er, wow, heldig må man være. Mon der aldrig nogensinde det kunne ske, at man kunne få sig bare en anelse succes. Så midt i denne hjemlige hygge, der begyndte alle kagerne at trykke. Og med sæt, der lagde jeg min teske, for nu skulle jeg altså bare ud på WC. Jamen så træls som det er, wow, heldig må man være. Mon der aldrig nogensinde det kunne ske, at man kunne få sig bare en anelse succes. Og da så endelig jeg var færdig på potten, blev jeg pludselig ualmindelig gal og knotten. Ja, det var som at gå fra heden op til kulden, der var ikke mere papir på WC-rullen. Jamen så træls som det er, wow, heldig må man være. Mon der aldrig nogensinde det kunne ske, at man kunne få sig bare en anelse succes. Mine tanker, de var ikke til at styre, men hvad fanden, gode råd, de er jo dyre. Ja, nu tror jeg alle sammen nok, jeg lyver, men jeg tørte mig rent faktisk med en tyver. Jamen så træls som det er, wow, heldig må man være. Mon der aldrig nogensinde det kunne ske, at man kunne få sig bare en anelse succes. Jamen så træls som det er, wow, heldig må man være. Mon der aldrig nogensinde det kunne ske, at man kunne få sig bare en anelse succes.